Jeg har rigtig sjov stand-up comedy på DVD, hvor den er god. Jonathan Spang. Fordi den gamle, der skulle man have nok. You ask, amor. Ah, er I mere sultne? Hvad kigger du på? En hemmelighed. Så vil jeg være klar. Det er også godt, hvem der er. Fagmanden.
gang stjerneskud. Den er udmærket, den der hvidvin. Ja, den er fin. Hop, tager den nu. Ja, det er godt. Det var super. Kan vi betale? Det er ikke stort. Ja. Det er en ting, der altid er sikker i år. Det regner jeg også. Når man spørger jo altid, at det er billede af alle de blæste. Det var lige lidt fremad. Nej, kan ikke om rødt. Nå, jeg er kommet vind. Det er sgu da kommet vind. Nu går det der. Oh, this is not good.